Altså hvis vi sidder ind i to forskning, men altså der, så har vi, så kan vi se noget. Dronningen er i Tivoli, sammen med Tivolis direktør Lars Lipst, men det er for at arbejde. For snart er der premiere på balletforestillingen Askepot, med musik af Olan, koreografi af Joey Posukov og med dronningens 6. bidrag af scenografi og kostymer. Men er der så overhovedet nærmere på? Det kan de stole på. Det tror jeg alle, der er involveret her. Ellers var man da ikke rigtig klog. Det er jo ikke sådan hver dag, man arbejder sammen med en dronning. Og nu har vi kun én dronning i landet, det er meget specielt. Og jeg synes, at hele processen, hvor vi i starten snakkede om, hvilken vinkel der skulle være på historien, synes jeg, det var meget givende og super kreativt. Tak skal du have. Arbejdet er gjort, så vil dronningen fortælle, hvordan det føles at se kostymerne på første gang. Det er altid en både spændende og sjovt at se, hvordan det man har tegnet, som jeg plejer at sige, man kan tegne hvad som helst, papiret er tålmodigt, men når det skal op i tre dimensioner, og der kommer personer i tøjet, og det skal bevæge sig, så ser man, om man har ramt rigtigt. Og det her har det været meget spændende at skulle arbejde sammen med en koreografisk arbejder, jeg ikke kendte i forvejen. Så vi har måttet justere lidt, men jeg tror, at det ender med at blive godt. Koreografen Joey Posukov roser dronningen for hendes arbejde og kommer med denne indrømmelse. Actually, sometimes I forgot that Majesty is queen. I hope we so. We work so hard, honestly. Yeah. Yes. So sorry if sometimes I've been too much moving around. Yeah, not at all. On the contrary, yeah. It's supposed to be work. But it's Majesty. Det er jo altid sommerfugl i maven, og lidt rystende knæ og sådan, og kolde fingerspidser. Men det er altid det er meget, meget spændende, men ja, det skal nok gå. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.